lyseslukker, men der er en masse ting, man skal ordne og beregne, inden man kan komme til det sjove og fyre af fra katapulten. Der findes 3 slags kastemaskiner: katapulten, ballistaen og bliden. Ud af de 3 muligheder har vi valgt at fokusere på katapulten, og der vil ikke glemme de 2 andre former for kastemaskiner. Den første katapult blev bygget i Asien for lidt mere end 2.400 år siden. Som de første i Europa begyndte romerne også at bygge store katapulter, men først 1000 år senere. Kastemaskiner blev hovedsageligt brugt til længerevarige belejringer af byer. En belejring, det er, hvor man gør, at fjenden ikke kan komme ud af byen, så de eksempel ikke kan hente mad, og dermed til sidst bliver nødt til at overgive sig. I starten brugte man kun katapulter til at kaste med sten, men man fandt hurtigt ud af, at det også var smart at kaste med andre ting. Som eksempel kastede man med store poser med flintesten, som virkede som nutidens granater. Man kastede også med ildkugler, som kunne brænde hele byer ned. Man kastede sågar også med døde mennesker, som var døde af pest, i håb om, at dem man kastede imod også ville blive smittet af pest, og derved udslette hele byer. Ja, det første vi så skal gøre, det er at regne kraften ud, som trækker vores kastearm. Og for at regne kraften ud, så skal man bruge formlen F træk lige mod K gange X. F træk er det, vi skal regne ud, og det er trækkraften, hvor K er fjederkonstanten og X er elastikkens strækning. Formlen skrives op sådan her. Nu skal man så sætte sin tal ind i den her formel, som også kaldes Hooke's lov. Vi fandt vores tal ved at trække i et newtonmeter med vores elastik. X fandt vi ved at måle, hvor langt elastikken havde nået, indtil den nåede til bristepunkt. Så vi fik tallene 110 newton per meter, som er fjederkonstanten, ganget med 0,43 meter, som elastikken var nået til bristepunktet. Og det gav så 47,3 newton. Yes. Nu har vi så det, der hedder en potentiel energi, som er, når du lader din katapult. En potentiel energi beskrives med 0,5 gange K gange X i anden. Og K, det er som sagt fjederkonstanten, og X, det er elastikkens strækning. Så når du affyrer katapulten, så omdannes den potentielle energi til kinetisk energi. Den kinetiske energi, den beskrives ved 0,5 gange I, som er dynamikmomentet, og omega i anden, som altså er vinkelhastigheden. Og kinetisk energi, det er altså bevægelsesenergi, som det sker jo, når du affyrer katapulten. Yes, her har vi så også potentiel energi, som vi kan se er lige med. Vores kinetiske energi, altså bevægelsesenergi. Når vi sætter vores tal ind i den potentielle energi, i potentielle energiens formel, så har vi 0,5 gange 110 newton per meter gange 0,43 meter i anden, er lige med 0,45 gange inertimomentet gange omega i anden. Og så kan vi så se, at vi mangler at beregne vores inertimoment og omega i anden, før vi kan se, at de er lige med hinanden. Inertimomentet, det finder man ved formlen I er lige med en tredjedel gange massen gange længden af kastearmen og radiusen i anden. Yes. Nu har vi så placeret de tal, vi har fundet, ind i vores inertimoments formel. Og vi kan så se, at det giver en tredjedel gange 0,35 kilo gange 0,6 meter i anden. Og så får vi så 0,042. Kører vi? Ja. Okay. Vi finder omega ved at sige, omega er lige med kvadratroden af k gange x i anden delt med i. Kvadratroden er så fordi, at vi har omega i anden, og vi vil bare finde omega til at starte med. Og når vi sætter vores tal ind i den her, så får vi, at omega
newton per meter gange 0,43 i anden, delt med også 0,042, som så er lige med 22. Ja, 22. Okay. Nu har vi så slettet alle de dumme formler der og gjort det lidt simplere. Vi har sat de her to op og fundet potentiel energien først. Vi har 10,16, og så har vi fundet vores kinetiske energi, bevægelsesenergi, som også kan 10,16. Den gode ved at gøre det her, det er, at som sagt sagde vi jo, at den potentielle energi var lige med den kinetiske energi, altså bevægelsesenergien. Og ved at de så er lige med hinanden, beviser det jo så bare, at det er rigtigt, at den potentielle energi omdannes, fordi de er ens. 10,16 er lige med 10,16. Ja, og nu skal vi så til at beregne hastigheden, som vi skal ud med. Og der har vi V er lige med vinkelhastigheden gange R, som er radiusen. V det er altså hastigheden, som vi skal til at udregne. Og så kan vi bare indsætte de tal, som vi allerede har fundet, fordi at der har vi, at V er lige med 22, som var omega, altså vinkelhastigheden, gange R, som var 0,60 meter. Og det giver så 13,2 meter i sekundet. Efter beregninger, som vi ikke lige havde tid til at gennemgå, der regnede vi ud, at vores projektil vil flyve cirka 20 meter. Ud fra det, så kan man udregne, hvor længe vil projektilet bevæge sig eller hvor lang tid vil det bevæge sig i luften. Og der siger man divideret med de her 13,2 meter i sekundet, som er hastigheden. Og så kan vi altså finde ud af, at den vil være cirka 1,5 sekunder i luften. Arbejde, arbejde. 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 Mandag morgen på den gamle fabrik. Drejer en røgsang, trækker et stik. Jeg er magtfuld, flytter rundt på den savsmuld. Stempler ind klokken 6:30 pragtfuld. Solen skinner som altid, arbejder halvtid, heltid, fuldtid, deltid, overtid. Kommunikerer med intercom, sommergik med sol og slik og rom. Vinter kom, går på job, og min lomme er tom. Rom, pop, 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 pop. Trækker en tærte, vender den op. Tarmen skriger, men jeg bliver ved min sejlebold. Tjek ind, når jeg arbejder hårdt. Tjek ud fra min lærepenge spejdersport. Bare hvis du sover på de kasser. Giv det gang, dem der reparerer lidt madrasser. 10 minutters frokost, ikke det til snak. Varm kop, vand og en madpakke. Så i gang igen, arbejde, arbejde. Tæl slangen igen, arbejde, arbejde. Så med den her vagtmand. Slipper kul i en vagtspand. Efter dag på helkulat. Tænder en røg, billig varme sand. Jep, jep, så i gang igen, arbejde, arbejde. Tæl slangen igen, arbejde, arbejde. Kom i gang igen, arbejde, arbejde. Gør den lang igen, arbejde, arbejde. Stand up, put prisen op. Slut med mig leg nu. Sex, det er, lad os sige til dig. Gader, du skal fejle nu. Hvis du har et job, altså et D-J-O-B, og du så går og puster gader eller varmer en ski, så få min løveklude i luften, der hvor øjet kan se. Så sig 5-9 til det P. Jeg har det godt, lille møg, kan jeg give dig et job. Aktiver dig, aldrig, masturber dig. Farligt, det er herligt, når det er kærligt. Gnid op og ned på en stang, jeg rummerdans. Vis dit valg fra Hansvetten Langelands, det er mit job. Sorte penge, rige piger kommer ind, vi så penge. Fattige piger kommer ind, andre penge, vi skal op i systemet. Op, op, fri, guld, altid skæv. Gamle tykke mænd med på slæve. Skrub, tom jam, med noget sæve. Vi skal op i systemet, op, op, ja, op i systemet, op, ja, op, ja. Og der er godt op i
den her moder. Stik en arm op, kabler de hoveder. En mand, 10.000 metoder. Flere krammer, flere boder. Bitte små sko, kæmpe store hoveder. En mærke, ren hundefoder. 7 pater, svogler og soder. Fucker lortet op, det må moser. Kom en gang igen, arbejde, arbejde. Stue gang igen, arbejde, arbejde. Hvor byen hen, arbejde, arbejde. Vietnam igen. Arbejde, arbejde. Stand up, pus prisen op. Slut med leg nu. Sex, det er, når jeg siger til dig. Gader, busker, fej nu. Lyden fra søndagens idylliske kirkeklokke er væk. Det er hen under mandag morgen. Byen er ikke vågnet endnu, men formummede arbejder begynder produktionens hjul at varme op. Der står de inde med sengevarme og morgenfisen omkring sig. Ikke noget med brusebad eller ristet brød. Nej, her er det ned på cyklen. I modvind, i tavshed. Ord overflødige her. Her er det kun tandhjul og maskiner, det gælder. Og nu i lange rækker, mere og mere samlet. En med uniformen på. Gnisterne springer, svejseflammerne lyner. Og støbeovne udsender utrolige varmegrader, som kun solen og de rige ellers kender den. Arbejderne bukker sig ned, og det gælder om rytmisk at finde rytmen. Arbejde, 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 arbejde.